Skal jeg give dig bind for øjnene? Ja, ellers det kan jeg da godt selv. Eller vil du gerne gøre det med mig? Jeg går ud og finder nogle sko til dig. Så finder du nogle sko, så skal vi bare lige fortælle, at jeg ikke kan se noget. Du kan ikke se noget. Ja. Det men, siger vi nu. Ja, nå, Henrik, okay, vi kører nu, eller hvad? Jeg tænker, vi starter med en nem en. Jeg skal gætte, hvilke sko jeg har i hånden, bare ved at røre ved den. Special. Ah, kæft, mand. Jeg kunne mærke det, da jeg ramte. Ja, det var derfor. Det var nemlig det. Det var nemlig derfor, jeg bare havde fingrene hernede bare. Det var nemlig også det, jeg tænkte. Det var de der prikker der. Og jeg vil også godt gætte på, at det er den sorte. Rigtigt. Men det tænker jeg, det var... Den får sgu de sorte, så. Næste sko. Mega nem. Altså, det er lige for, jeg også skal gætte ud fra kassen, jo. Det er også en nem ender der. Ja, det ved jeg godt. Det er blast. Det er rigtigt. Er det rigtigt? Ja. Næste. Ja. Den er da lidt svær. Er det en snyder? Nej, det er ikke en snyder. Okay, det er en Supersonic. Ja. Er det? Ja. Bonus info, det er, at den her sko, den går faktisk ud af kollektionen, så den bliver ikke produceret længere. Ah, det var også en svær en, jeg skulle finde jo. Ja, det var svært. Var det Mikkel, der kom? Ja, Mikkel han er her. Praktikant Mikkel han er. Ja, hej Mikkel. Mikkel, skal du høre en jokes? Jeg kom med. Jeg mødte en blind mand, men kan du gætte, hvad han hed? Han ser ikke. Han ser ikke. Ja, han fanger nok hurtigt. Okay. Ej, den er nem, den der. Ja, det er de nye Puma Handball. Ja. Ja, det er det. Den blå model. Ja. Ja, men den findes faktisk også i fan. Den har vi online. Nå, så vi har den ikke her. Nej, vi har den ikke her. Okay. Den her, det får du bare i hånden. Okay, den vender lige helt skævt. Det her, det er en Puma-sko. Nej, undskyld, Hummel. Hvad er Puma? What? Det er... Det er Dagassen. Lige præcis. Ja. Først mærket ud fra kassen. Okay. Mizuno. Ja. Er det? Ja. Okay. Du har ham ude i togene. Det er en Lightning. Du gætter på Lightning. Vent lige. Ej, det kan ikke passe dig, Anders. Hvis du skal have mig, hvor den er. Det er en løbesko. Yeah. Ja, det er rigtigt. Hvad for en løbesko er det så? Det må være rideren. Ja. Er det rideren? Ja. Jeg tænkte ellers. Ej, det...